Nå, så kom jeg ud og fik sat grej. Skønt, skønt, skønt morgen med flot solskinsvejr og næsten ingen vind. Jeg har taget ud cirka en 5-6 sømil fra der, hvor jeg sidste år fik en masse gode fisk herude ved den her tid. Så må vi prøve at se, om vi ikke lige skulle få et nap. Klokken den er efterhånden blevet lidt over 7, så jeg har været tidligt op. Tog over i nat og landede klokken 2 og lige fået et par timer søvn. Som vi kan se, så er det jo et fantastisk vejr. Så gik den. Så er vi fisket 47 minutter. Som vi kan se, så er der godt bagre i den. Jeg kan se, den ligger og hopper herude, men jeg tror ikke, den er så stor igen. Den er lige sådan en 3-4 kilo fisk. Men det er lækkert! På en bombervobler! Til en afveksling! Dejlig lyd! Så kører den yderst, der sgu. Jo, endnu i gang med en saltvandsbomber. Og som I kan se, så har vi bare sol og fladt vand. Det kan ikke være bedre. Jeg er lige sejlet forbi min første trollingbåd herude i dag, så helt alene er vi der ikke. Men må det ikke, at jeg skulle jo komme i gang med at tage den fine fisk, der står der. Så gik fluen. Jeg har lige fået en ind på en... den vejede også de der 3-4 kilo eller sådan noget, den stil. Den der, den tager heller ikke mere udløb, og det er også den størrelse. Der er lige blevet meldt om en 7 kilos på radioen af en af de to kære både, som der sejler lige her på den anden side af os. Så... nu må vi sætte den igen. Det var tredje fisk, vi har fisket i halvanden time cirka. Så 2 timer bliver det. Nå,
Jeg fik den ind og ved at sætte grej igen her. Det var endnu sådan en 4-5 kilos fisk med fedtfinden, så den røg jeg også ud igen. Så det var faktisk 4 styks, vi er oppe på nu her. Alle sammen, samme størrelse, alle sammen med fedtfinden. Så nu må vi håbe på, at der kommer en, der lige er nummeret større. Men vejret kan vi i hvert fald ikke klage over. Sol og en næsten skyfri himmel. Og ja, hvad blæser det? 2-3 sekundmeter. Det er det, jeg lovede. For en gang skyld. Fisk her. Prøvet lige hen over øjet. Den ryger ud igen. Den har fedt finden på. Klokken er efterhånden blevet 10.30. Og op på 6 fisk nu, alle sammen mellem de der sådan, 3 og 5 kilo. Og alle sammen med fedtfinden. Som vi kan se engang, så ligger vi her og kører, lige, eller kører jeg lige igennem et stort strømskel. Og jeg har lagt mærke til, at på den ene side, der har vi 3,8 grader, og på den anden side, der har vi faktisk 4,1. Og det er den side, jeg er på vej over til nu. Så det kan jo være, at det er afgørende for, hvor fisken den står. Der kommer mere eller mindre meldinger hele tiden på radioen, men igen, den største vi har hørt, eller jeg har hørt om, det er 7 kilo. Så fisken er ikke så store, men der er mange af dem. Den virker altså ligesom de andre. Ikke verdens største fisk. Men hvad fanden? Hvor snart den kommer op herude. Taget på min VK og flue. Der kom den. Taget i 62 fod. Og jeg kan se, at den har et pænt hælerur. Nu må jeg nok lige hellere tage den, inden den ryger over i dipsien. Men der er altså også et eller andet på den der, som er lige over. Det er skide jeg på, du. Det er jeg helt sikker på. Den er bare ikke stærk nok til at udløse selv. Det finder jeg ud af nu. Ja, det blev så et dobbelthug. Den ene var så stor, og den anden var så stor. Begge to med fedtfinden, og begge to ud igen. Det er faktisk sjovt, hvor mange af den størrelse, der egentlig er her i øjeblikket. Fordi jeg tror, jeg er oppe på 9 eller 10 nu, og jamen, de ligger alle sammen mellem 3 og 5. Og så var der lige sådan en helt lille her, så jeg tror. Men det tegner jo godt for de kommende årgange, at der også er fisk. Vi troller bare videre og prøver at se, om vi ikke kan få en, der lige er nummeret større. Jeg filmede ellers nede i vandoverfladen med GoPro. Hvad skal man sige? Afmorgningen af de to fisk, der var her lige før. Men det er jo
relativt tidligt på sæsonen, så jeg er lidt ude af form og fik faktisk trykket på stopknappen, da jeg skulle optage, og på startknappen, da jeg skulle stoppe igen. Så det må vi have til gode til næste gang, at vi får et par fest, så skal jeg nok prøve at gøre det rigtigt, men det er også tidligt på sæsonen. Kan vi nappe en, der er nummer større, så kan vi syge på det sted. Ja, jeg fik jo en fin lille sådan en 2-3 kilos fisk herfor, som jeg prøvede at afkroge i vandet. Og desværre så det ud som om, at den vendte buen i vejret og lagde sig op i vandoverfladen. Så den var altså død under fejtene. Det lader jeg altså ikke gå til spil, hvis jeg kan finde den igen. Så nu har jeg lige lavet et voldsomt sving her, så meget min grejer nu tillader. Og nu vil jeg sejle ind i sporet igen. Og så vil jeg se, om jeg ikke lige kan finde den fisk, fordi så kan jeg altså lige så godt spise den, ligesom frem for at sælerne spiser den. Så vil jeg sgu skide på, om den har fedtfinden på eller ej. Som vi kan se hernede på kortet, så er der godt med fødefisk i området også. Så rammer vi punktet lige om ganske kort tid, så må vi se engang, om den stadigvæk ligger her. Der er kommet en lille bitte smule vind. Det er ikke meget, men nok til, at det i hvert fald ikke er sådan en helt havblik mere. Jeg prøver at gå udenfor og se, om jeg kan se den fisk. Der ligger en fod mere herovre. Det kan være, han er heldig at få den. Den er måske gået til bunds, men jeg så i hvert fald, den vendte buen i vejret og flød ovenpå, så... Og det var lige nøjagtigt her, det skete. Som vi kan se, det var jeg startet med at dreje. Sådan er det. Der er en sel, der bliver rigtig glad for det.